Jeg gør så snart, at man små hovedpenge for sig. Jeg tror ikke, vi er det. Han der dreng, mand. Det er synd for ham. Det er et bøs, ikke? Jeg tror, han skriver. Enten så en bøs, eller så tror han, han kan få noget pussy af det der. Men det tror jeg ikke, han kan. Så får han nok noget pussy i den. Ej, jeg mener ret godt. Det er meget sejt. OK godt lavet, altså. Det der, det kunne også der for 7. Kan du huske, at vi gik til gymnastikforening? Jeg tror, jeg kan se, hvornår bussen går. Vi kan snart. Går I nu? Jeg bare kender mig hovedpine, men nu har jeg ikke telefon, så vi er ikke til at købe til dig. I skal da blive til kampen, drenge. Jeg er med på mig hovedpine, og det var værd at være. Jeg synes faktisk, at jeg er med på mig. Gjorde du? Jeg købte fra en fucking kære, jeg må blive også Gange staver du. Du må godt få den. Hvad er det? Jeg må få vores juice. Han tager noget juice. Ja. Shit. Fuck, det er mange nu. Så der bare popcorn lige pludselig. Det er også fint nok. Det er lige. Er det ikke bare en statter der? Jo, en lille dag i midten. Det var fucking sjovt sidste år. Så tog en altid med, eller han tog en altid med til træning og sådan noget. Så var vores coach. Nej, det er stadigvæk. Hvad? Nu skal der stadigvæk altid med coach. Jamen, hun coach. Vil blive draftet i år? Nej, han kunne, men han valgte at blive. Det er jo også færdigt nok. Han ville gerne vinde et nationalt championship. Han har bare ikke så meget penge, mand. Nu vil vi bare skal release Joe Flacco, og så bliver han manseret. Ja, jeg tror ikke, de får Dirty Mansell. Det gør de godt nok heller ikke på nogen måde. De er jo ikke engang i top 10 draft. Nej, de er fanget på så kunne de bare trade op eller et eller andet. Lige meget, vi skal nok få. Hvad fanden laver han også med sit spark, mand? Hvor vil de dog sparke? Ja, op på det onside, ikke? Ja. Du er jo... Så jeg prøver at få en eller anden fed en til at prøve at gribe den, og så rammer ham hårdt ud og sådan noget. Du skal kraftigt med hele tiden lave fumbles, mand. Det er helt vildt. Prøv at se, der shoulderbatten sidder bare. Han blev... Var det ikke Kuben, der blev taklet der? Jo. Fløjet op, mand. Han blev løftet. Vi burde lave en NFL-aften på holdet. Han lægge sig ned, mand. Han kan jo ikke løbe. Når NFL-sæsonen starter, ikke? Så burde vi lave noget aften med klubben. Det var Super Bowl. Eller sådan en kort. Kroger, okay. Ja, jo 14, go for it. Bare 14. Eller 16, undskyld. Ja, der lige røget op. Hold nu kæft, få nogle push yards. I får jo ikke mange. Jeg tror, han kaster mig. Han har jo kastet meget godt, når han har kastet. Ja, det er mere lidt runs og sådan noget. Det ser ud til, at han er lidt paranoid på. Ja. Okay. Ja. Få den der af. Kom nu. Hold nu kæft. Det var også lateral pass det der, så det er lidt dumt. Go,
kaster outside. Outside var åben. Brøndby. Er du ikke skat? Du får lov til at have min plads, Dog, man. den Så er skal ikke du kraftedeme ikke hænge din kasket. Ja, jeg optager ikke. Altså, Hvad? skal bruge skygge til at optage. Hvis du gerne ikke kan skætte, så må du give mig en plads. Ja, Cleveland-fan derovre. Orange? Ja, Brown. Bears, undskyld. Og det er ikke Cleveland. Hvad fanden er det der? Bas. Ja, altså, hvilket? Chicago. Chicago, det er rigtigt nok, det er Chicago. Hold nu. Chicago Bears. Jeg synes aldrig i Chicago, de har været sådan. De har haft en syg running back i år. Minnesota Vikings. Ja, det var sidste år. Det er den samme running back. Er det det? Nej, jeg tror man blev draftet i år. Nej, Matt Forte. Nej, Bernard. Nå, snakker du ikke om Browns? Er det Browns der? Nej, det er sgu da Bears, der har Bernard. Nej, det er Bengals, 100%. Nå, det er Fuck, jeg kan ikke huske det, mand. Jeg tænker bare, du tæller sorten af. Ja, det er Bengals, det er rigtigt nok. Det er Bengals, der har den. Det er det. Men at de beholder. Okay. Bengals er fucking syg, deres running back. Yep. Giovanni Bernard. Han er fin, ikke? Han gjorde det jo godt til Florida den første år. Ja, men han kom ikke over 1000 yards. Ja, okay. Adrian Peterson. Ja, no shit, ikke? Ja. Han spiller bare i fucking lorteklub, Jeg mand. synes ikke, han er særlig god. Deres QB. Jeg synes bare, han skulle komme et nyt sted. Hvad? Hvis han kom til sådan noget som Patriots, ikke? Så vil han jo bare blive... Altså, Så vil han ikke blive... Så vil der ikke komme så mange spil han til vil ham. ikke blive betalt særlig meget. Og den anden ting er, at jeg ved ikke, han vil jo ikke få så meget løb, som han normalt vil få. Det er selvfølgelig rigtig nok. Men altså, hvis Vikings får en god quarterback i draften her, som Johnny eller Blake Bortles eller et eller andet, så kan det være, at det er en lys fremtid. Ja, de stank bare sidste år. Ja, de kom vel i play. Nej, de kom lige Nej, de kom ikke i playoffs. Det er deres QB, man er stinker med. Nej, det var sidste år, de kom i playoffs. Helt vildt. Dårlig han er. Jeg synes, det var ærgerligt, at Broncos kom i playoff. Jeg synes, det var lidt sådan... Det var ærgerligt, at de kom i playoffs. Eller måske ikke playoff, måske de kom i Super Bowl. Det er så en fucking lortet Super Bowl, mand. Jeg synes, det var fucking kedeligt. De spillede simpelthen så dårligt. Ja, jeg synes, det er meget fedt. Jeg havde til 100 kroner på Seahawks, så... Nå, nice. Ja, okay. Jeg var sådan lidt... Jeg havde det sådan lidt... Okay, jeg har lige været på arbejde, ikke? Og sådan noget. Jeg vil bare gerne til Super Bowl. Første play. Ej. Så hvis man bare ikke gik galt, det er det, der sker. Jamen, jeg er Seahawks-fan, eller halv Seahawks-fan, jeg kan godt lide. Hvad er du fan af? Altså, jeg har hold, jeg godt kan lide, og så jeg er Ravens-fan. Jeg var Seahawks-fan indtil folk, jeg kan ikke selv godt lide at være fan af de hold, som alle andre er fucking fan af. Det er pisseirriterende. Altså, jeg kunne godt lide 49ers, men ikke mere. Jeg var med at se 49ers. Jeg kan godt lide Vikings. Vikings, ja, det er meget fedt. Bare... Get smacked, bitch! Hvad fanden er det nu Patriots running back hedder? Han der altid fumbler bolden. Steven Ridley. Ja, han kan bare komme fast på bolden. Nej. Hold nu kæft, mand. Ej, hold nu kæft, mand. Der er ikke sådan en touchdown nu, mand. Det er bare defense. Det er kraftigt, fordi der fumble. Og så løber de bolden. Nej. Please. Den juice. Jeg sveder ikke. Kan jeg ikke? Nej. Jeg skal tage den skoen. Det er der. Også O-line hedder det. Og han sagde den der. Kom nu, Frederik. Okay, det er virkelig knæppet.
Hold nu kæft, mand. Jeg vil gerne ind som quarterback, running back, et eller andet sted, hvor jeg får 2 år siden. Ja, det var bare der, da vi skulle lave starting. Så mange af dem der. Kick-off, det hader jeg. Hold kæft. Kom nu! Hvilken dommer kalder det? Hvad? Altså han har roller til det, ikke? Ja, han er også. Han har nok spillet running back til det. Okay. Hold nu kæft, mand. Okay. Hvad nu? Hvor mange flere? Der er mange fejl i det der. Det er værd en vores kamp. Det var bare fordi, de ikke kunne få. Skal der alt muligt andet lort i hovedet? Når han gider, så er han faktisk meget god. Hey! Hold nu kæft, mand. Så får jeg bare op over en. Ja. Så giver jeg en sodavand, okay? Hvad? Så giver jeg en sodavand fra McD. Jeg tror ikke, Fuck. Sidste år, der var du all-star den sidste år, ikke? Du har scoret 11 touchdowns. Jeg scorede 11 ud af 13 touchdowns. Ja. Jeg kunne huske den om mod Slagelse, ikke? Hvor vi behøvede en touchdown. Så kick-off til Lillebjørn. Hele vejen deroppe fra. Hele vejen ned. Lige for sidelinjen. Kan du huske det? På at komme ind til quarterbacken, så der var ikke noget content på ydersiden. Og linebackersne, de prøvede på at dække en receiver op. Yes, endelig. Nej. Hvordan slår du, mand? Fuck med ham. Yep. Fuck med ham der. Han er træt, mand. Ham den tykke. Nu går du ned, mand. Kom nu! Hvad kan du få lov til at sige? Luk røven. Sorry. Det mener han gjorde. Gør den? Så er det bare ikke helt. Hvor kan man se kampen, ligger det i min... Altså, Brian lægger mig på YouTube. Men skal vi ikke bruge den for noget? Sådan ligesom de gør... Ikke rigtigt. Vi kan ikke rigtig bruge den til noget. Nej, altså hvor de tegner sådan noget klasse. Vi kan ikke rigtig bruge den til noget. 2 år siden, 2016, så havde vi sådan noget, der hed Huddle. Ja, Huddle. Ja, hvor de gik ind og så var de sagde, hvad vi skulle gøre, i stedet for at kigge på og sådan noget, men det gør vi ikke mere. Der er ikke for noget, men der er heller ikke noget rigtigt at kigge på. Jo, der er sgu. Den her kamp, er der? Den er ikke på den her Nej, men... Altså, vores kamp. Men der er noget at kigge på. Ja, okay. Når vi spiller mod Gold Diggers. Jeg ved ikke. Gold Diggers, der er... Jeg mener Gold Diggers fullback er skift at rykke op eller sådan noget. De havde sådan en stor fed linje sidste år. Gold Diggers. Ja, det skal jeg. Altså en stor fed linje, men jeg tror han har rykket op. Ja, vist. Jeg synes, at de har et OK erfaringshold, men ikke så mange spillere.
Deres running back, eller undskyld, quarterback, han er sygt hurtig. Goaldiggers, han er god. Okay, nej, han kaster ikke så godt. Han har det meget med, at han laver bare nu selv. Ja, det er også det. Ligesom jeg gjorde her år. Eller i dag hedder det. Jeg tror, vi spiller op med det. Vi spiller godt. Ja. Skader nogle spillere. Knækker nogle knæskalle. Han kan ikke kaste bolden, ham der. Og din mor, han sidder dernede på forreste bænk. Ej, det overgår siden af hende med en baby. Ej, det overgår jeg ikke. Jeg skriver bare til hende. Ja, jeg sender besked til hende og spørger, om jeg kan, så vi får det rundt. Så er der en skade. Hey, we got offense! Okay, jeg kalder en warbler, så går der wrong i midten. Den 99. Mig? Hvor er den gameballs? Det var en, der skulle den sidste. Du plejer vel sgu da ikke... Hvad der skulle den sidste? Det var mig. Den sidste også, det var mig. Det er fucking sjovt ikke det der, fordi man kan bare løbe bolden ind, uden problemer rigtigt. Ja, det var en meget sjov første kamp. Jeg var ved i hvert fald. Skal I gå løgne i hvert fald? Ja. Det er teamwork. Kan ikke røre mig. Hvad sker der for deres safety? Ja, det er hårdt. Hvorfor er der safety? Hvem kommer til at det? Åh, tror jeg rykker bare. Den film var sådan skyen. Fuck, jeg forstår, at det jeg skulle købe omkring sådan 8 timer. Okay. Hjemme lidt til det. Så jeg ikke pisse nu. Nej. Så du bare stille ud til kanten, og du shower den frem. Jeg tror også, det AFK! det gider. Jailbreaken. No, du jailbreaken. Det er det faktisk. Kan du huske, da vi spillede mod Spartan sidste år? Ja. Så var der, da vi spillede mod Spartan sidste år, ja. Så var der bare hele tiden illegal formation på dem. Ja, jeg kan også huske, at jeg blev knippet. Fucking 8 gange eller Jeg kunne, jamen, de var også nogle fucking douchebags. Hvor mange kampe vandt I egentlig sidste år? 1, 2, nej, 3, 4 faktisk. Så vi vandt 1 færre. Og så 2 uden at spille dem. Og så tabte vi 1. Og så tabte de bare resten. ja. For det var nogle tæt kampe, vi tabte også alligevel. Andet end mod Claus. Så Det var mest med sådan 5. Nej, det er ikke engang 2 point eller sådan noget. ja. Det var kun 20 point, vi tabte med. Vi kunne snige. Men folk blev også bare helt fucked, når vi scorede en touchdown. Hvad mener du? Folk blev bare gearet og holdt ikke rigtig deres hoved koldt. Kom nu længere, mand. Get fucking smack! Så fik de flag på det der hit? Ja. Godt han kaster bolden. Han var fuldt fri. Ses. Ah, nej. Ses. That one hand. Hvad? Hvor fanden går I så hen? Hvorfor fanden pisser I bare i busken? Bøsserøve. Good pop again, Charles. Der må da gerne score sådan nogle point snart, altså. Gå overtime. Hvad sker?
Ej, kom nu, mand! Jeg siger det. Fucking trash talker alligevel. Han får lige plus yards på sådan, eller 20 yards trash talk af sin teammate. Hold kæft, en douchebag. Godt mærke, de scorer på det her play. Det er det drive. De er 10 yards på bolden. Eller for indtog. Kan du præsentere dig lige af hende? Okay. Det er en muffin. Jeg ved ikke om muffin. Kom nu. Jamen så bliver det ikke helt overtime. Eller kraftigt har været så tæt på at få... Kan du lige optage? Kan du ikke zoome? Jo, du kan på den her dårlig. Den der dårlig. Den der. Ja. Nå, okay, nice. Shit. Du holder bare resten tilbage af dem, ikke? Jeg selv om det. Cola. Cola, ikke vand? Jeg skal have Sprite. Fuck, man, de er 4 yards fra mål. God start. Nice. Du har. Ja, nigger, eller det er white ass nigger. Right ass nigga. You know the swagger. Kom nu. 4 down. Bare lige... Kom nu helt op til din. Kan de ikke finde ud af? Den misser det der. Den... Ja! Så er det bare... Na. Hold nu kæft, er det dårligt at starte. Det er fint. Ja. Det er godt position at starte med. Vi bliver bare Epic Dynasty, det ved du godt, ikke? Hvad? Vi bliver den bedste Dynasty i verden. Dynasty. 100 p. But, jeg bad med soda, mand. Jamen for helvede. Jeg betaler ham ikke for, at det skal gå så lang tid. Ej, så må han tage en fed betaling for. Han betaler om penge for, at han skulle... Hvad? Han betaler om penge. Giver ham 5'er, så betaler jeg selv 5'er for min sodavand. Nej vel? Ja. Fordi han er super sød, jeg plejer at være med ham. Lol. Hold. Lol. Lol. Ja, hold. Nej, jeg er sgu rigtig sød. Jeg skal også lige finde min tandbeskytter, jeg ved ikke, hvor jeg har lagt den henne. Jeg kan da ikke finde mine. Nej, men altså jeg mister en ude på banen, jeg ved bare ikke, hvor den er henne. Jeg mister omkring 30 yards, ikke? Hvad sker der? Jo, jeg filmer træerne, skide godt. Der står den. Hvad sker der for de synes, de har fået fucking ham penalties? Det er helt vildt. Det var sgu da hvad? Det var sgu da grebet, mand. Lydersen. Den var sgu da grebet. Vi skal alle sammen råbe Lydersen. Tror jeg ikke på. Og vi kommer til George, Det er det gale, mand. var det var sgu da grebet, var den ikke? Ja, sådan så jeg da også, men jeg synes, der er mange dommerkæsser, der er gået mod Grummer. Ja. Rigtig mange. Ja, giv mig en lige. Så er det helt kravt. Op for en cola uden
Ej, den er ikke grebet, den der. Ej, den er ikke grebet. Kom nu, mand! Altså, vi kan løbe af en telefon eller noget. Yes! Var det lovligt, det der? Det er sådan 50-50. Nogen måske kalde den ulovligt. Det er meget vel. Fuck! Du har sådan et tål. Jeg synes ikke, at vi gør det særlig godt alligevel lige nu. Jeg synes ikke, vi gør det særlig godt. Seniorerne. Jeg synes ikke, seniorerne gør det særlig godt. Ja, hvad? Jeg tænkte, at jeg skulle bygge en næste. Nej, det synes jeg heller ikke, du skal. Du skal slappe af, ikke? Den er over i kokkedal. Jeg bliver ikke engang lige til fester, mand. Jeg har ikke stået derhen. Du kan bare tage dig selv, mand. Ja, det er også meget hyggeligt at drikke for sig selv. Nå ja, det er også fedt, ikke? Du kan bare møde op. Så bare gå ind. Fuck, det er jo... Kig af dem, mand! Han er jo fri hele tiden. I stedet for at han bare kaster den så langt op, han kan, så kaster den længere sådan... Jeg var ikke inde på defense hele dagen i dag. Hvad? Jeg var ikke inde på defense i dag. Du kan regne med det? Ja. Men jeg havde faktisk regnet med, at jeg ville komme ind som cornerback på noget tidspunkt. Time out. Hvor er det? Jeg kan tage bolden. Ja, jeg skal bare holde tiden, jeg er ude og blokke for dig. Det var det fede, ikke? Jeg tror det var på play med dig eller sådan noget, ikke? Eller der, hvor jeg skulle kaste den der... Hvad fanden var det? Swing, ikke? Så fucker jeg det så meget op, ikke? At jeg gik ind og blokkede ham for dig. Lå du ikke mærke til det? Der, hvor vi kastede swing der, ikke? Ja. Den kan. Så lå den af helvede til dig, ikke? Ja. Så fordi jeg kunne nå det, så løb jeg ud, så blokker jeg ham for dig. Men jeg fik jo til at vælge den. Det er fucking sjovt. Det var slet ikke. Jeg redder dig faktisk lige for en tackling. Det ser ud til, at det går i overtime. Skal jo ikke klappe. Råb! Kom så, Thomas! Thomas! Vi skal også lige have styr på... Der er ikke meget strøm, men ja, det er fint nok. Men altså, i stedet for at Nej, hvad? Så kom dog! Ja, altså, han greb jo bolden, mens han var Ham der med skægget der kaldte de grever, så ham der, den kaldte de... Det er jo ham, der skal kalde det. Det er jo line judge. Det er jo line judge, der skal bestemme det. Det er line judge, der skal bestemme det. Det er ikke ham deroppe, der skal bestemme det. Det er line judge. Ja. Men det minder lidt om kampen mod Spartans. Hvad mener du? Hvad? Ja, dommerne var nogle svin. Der var sgu da ikke. Tager jeg kubisen, så tager du datter. Man får penge for at dømme her. Der var ikke. Det var ikke. Skal vi tage dommerkursus næste år? Ja, men jeg har taget i år, men jeg nåede der aldrig. Interception. Der har taget det. Nej, det er bare fordi, at næste år så har vi ikke noget særlig godt om 19, og jeg skal over til USA om 2 år. Ja. Så vil jeg bare gerne lige have det bare.
Hvad fanden laver han? Prøv at de faktisk havde tyndt running back, ikke? Jeg tror faktisk, det er meget... Altså... Four start. Det er fast. Jo, four start det der. Jeg føler ikke, ham der er så god til engelsk. Nej, det er det for en mumle om morgenen. Det er sådan en halvdel af det, han siger, når han kalder det på engelsk. Og så... Det skal han sige igen. Det er også sådan... Sidste play der sagde han det 2 gange. Eller sidste penalty, der sagde han det 2 gange. Prøv at lægge mærke til, ikke? De har ikke bevæget sig en eneste yard. Endnu, altså sådan ud over penalty, ikke? Frem tilbage. Hvad så far? Ja, så må først færdig med kvarter. Du kommer ind for 5 minutter. Den satte jeg. Hold nu kæft. Det er kun 10. Jeg så ikke ham der. Det er Simon. Hold nu kæft, mand. Kom nu. Kom nu, face. What? Hvad? Nå, time out. Hvorfor er der egentlig ikke noget game clock? Vi mangler et game clock. Jeg kan også godt lide, at vi har lys på banen, men vi kan jo ikke bruge det til noget. Okay. Tied out. Tied out. Det er også godt at proppe den der dårligste ting til at være styret. Hvad så? Er I stadig med? Det er en spændende kamp, her. Ja, George. Eller George. Filino. Det er sådan noget mexicansk noget, det er meget fedt. Han er nummer 77, han bliver væk. 77? Hvad fanden er han egentlig henne? Ja, han er der. Det er noget 10. Gå nu! Stop nu op, mand! Hold nu kæft, man. Hvad er det ikke? Performance er ikke lige. Det er top. Kan man godt sige. Hold nu kæft, man. Hvor er det pinligt egentlig. Kom nu, det er nok sidste drive på offense, ikke? Inden overtime, eller efter overtime. Inden overtime, måske. Inden overtime. Kom nu! Ja! Men det er Simon, der laver den. Hold nu kæft, det er så lang tid, det der. Hold nu kæft. Jeg har lige ventet tid på det. Tænk på, at jeg har været med. Nej, jeg tager min 500. No way. Ikke min 5'er. Tænk på, at jeg har været mere succesfuld end det der. Hvad? Hold lige. Så har kampen også slut til at Overtime. Fuck you.
Var der... Fed bolddreng. Spis, du er på os. Ja, gå lige. Ja, der står kun 6. De scorede ikke... Nej, det misser af helvede. Er du blind eller sådan noget? Eller sådan? Nej, Sebastian. Nej. Nej. Let's go, everything you got! Want to win this game! Someone know! I got it. Så det der var fucking burde vi fucking tage en t-shirt på. Hvorfor gør jeg ikke det? Nej. Tænk dig op, mand. Jeg får spare det ligesom støtte. Man må også lide for at blive så. Du må lide for at være et beast, ikke? Jeg tror, jeg tager en trøje på egentlig. Nej, jeg er stadig white, fuck det. Stadig white, og min. White as fuck. White as fuck. Men jeg er ikke blevet nødt til at stave noget, så skal du i hvert fald lige sådan der. Det kan jeg godt sige. Det sker, bare roligt, det sker. Bare sådan hele ugen til kamp. Spraytan. Nej, det er ikke så meget. De bliver 2 touchdowns. Ingen problem. Jeg fik en passing, ikke? Ja, det var kun fordi Mikkel løb ind af mod banen. Ja. Jeg har aldrig have været der ellers. Det må da gjort ondt, det der. Der var sgu den her, der lige blev knaldet en skinnebenet i hjælpen. Fuck. Repeat. Det var fandme en trist kamp, det her. Kan du holde rundt om den her? Hvis det godt, vi kan tage kassen næste år. Jeg satser på, at du bliver startet med running back næste år. Det er også sjovt. Det er nok også running back. Okay. Jeg kommer aldrig ind på defense, tror jeg. Jo, det gør jeg nok. Det er som om folk bare ikke gider at starte med. Brian gad heller ikke starte med sidste år. Det bliver nok heller ikke startet med Sølvåret, tror jeg. Fordi Sølvåret har det der tætte... Jamen altså, jeg ved ikke. Jeg scorede vores touchdown sidste år, men jeg startede ikke alligevel. Jeg kan huske, at Lillebjørn startede. Da Lillebjørn ikke var der, så startede jeg, og så scorede jeg 3 touchdowns. Hvis vi skulle have et perfekt team, ikke? Der er som starting, Thor som fullback, Thor som tight end. Thor som tight end, Frederik som receiver, jeg som quarterback, center Nielsen, nej faktisk center Patrick. Patrick, Simon, Storbjørn, og der er Thor, fullback Alex, mig running back, receiver Lillebjørn, og den anden receiver en eller anden dude, som der kan gribe bolden. Perfekt start. Og så har vi det perfekt offense. Og defense, det er jo lige så enkelt. Frederik som center. Storbjørn som nose. Frederik som nose.
Storbjørn på venstre. Endt. Ja! Kneel, bitches, kneel. Så glad hun her. Hvem lavede hvad? Hvem har de stamstød, som er også udlagt? Det er. Nå, okay. Hvad fanden laver din lærer her? Det der er mine sko. Ja, okay, du kører også stilen. Ja. Jeg burde have taget en langærmet med eller sådan noget. Hvad? Jeg burde have taget en langærmet med. Så går du nu? Nej. Du skal lige sidde nede i kampen med de andre. Ja, du sidder nede i kampen. Skid den. Det skal jo ikke være ryge. Hvorfor niler han ikke bare? Hvorfor niler de ikke? De kan jo bare nile game clock ud, kan det ikke? Hvis de får en til first down, så er det nogle kampe, jeg mener. Ja, okay. De der rådgives, de begynder at bruge timeout for at stoppe kampen. Nå, ja, okay. Fair nok. Og hvis nogle af de andre får chancen, du ved. Man ved jo aldrig. Jeg kan alligevel godt lide det der med vores plays. Ja. Vi havde kun 10 plays stort set. Vi kommer til at være for nemmere at læse, men vi spiller mod godt hold. Ja, som Towers. Hvis vi spiller mod Towers, så bliver vi knippet fuldstændig. Hvis vi spiller mod Oaks, så kan vi nok godt. Måske. Vi kan nok godt spille op med Herlev, Oaks og Syllerød. Jeg ved ikke helt. Tomahawk kan vi ikke. Tomahawk ikke noget. Er de gode? Vi kunne nok godt spille op med dem. Sidste år der blev vi fucking knippet. Og kunne nemlig score touchdowns, skulle jeg ikke huske. Ja, men altså, du havde det der kick-off, ikke? Ja, og så blev så også 2 runs. Ja, det var 3 touchdowns på. Ja. Men de vandt så, jeg tror det var 27, 65 eller sådan noget. Ja. Så. Var det 65? Nå, shit. Ja. Men det mindste fik vi spillet kampen fuldt ud. Der var ikke noget mercy piss. Nej. Det forstår jeg ikke. De deres quarterback i forhold. De er lort, der kunne finde noget at løbe. Det er det der. Han skal bare skades. Det kan man ikke sige, men hvis man ikke kan ramme ham, så kan man ikke skade ham. Hvis du står med. Det er meget. Nå, quick. Slet af ham der. Ja, det var sindssygt, der var på knibet. Jeg tror, jeg overrasker mig. Nej, det gør du ikke i hvert fald. Ja. Kan du ikke lige kaste Stine med eller sådan? Nice. GG. Så må du gerne lige sige farvel, ikke? Farveler. Godt spillet i dag, ikke? Ses. Godt spillet. Hvad fanden laver de nu? Nå, punt. Field goal. Field goal? Ah? Der er ingen field goal. Punt. Punt derfra. What? Hvorfor punter de? De kommer jo op på samme længde. Vi skal prøve field goal. Bare læg den på 10 yard linjen. Læg den på 10 yard. Fuck, det er godt det der. Hvad? Ja, altså i stedet for at give dem touchback, så bare 10 yard linjen. Det er fint, det er bedre. Novo, må jeg gerne få det besked? Nå, nu håber vi, at defense ikke bare giver en touchdown op. Så hvis de giver en touchdown nu. Hvor trist er det der. Den er på USA.
Altså her Jeg vil sgu da gerne have mit navn inde i den. Hold nu kæft. Det er lovligt, er det ikke? Det er lovligt, ikke? Jo, det er lovligt. det er ramt hårdt. Ja, og smagt. Så er det ikke engang, mand. Hvor er det nederen? Han blev smagt med skulderen lige en. Lige en side her. Lige der, Brøndby. Der. I ribbenet. Fuck, det var dejligt, vi vandt en kamp i dag. God start på sæsonen. 52-0, mand. Så er det bare Oaks næste gang. Jeg tror også, de er nye på 16, er det ikke? Tomahawk, er det Oaks Tomahawks? Jeg tror, det er Oaks / Tomahawks. Har Oaks ikke noget hot i år? På 14? De var 7 eller sådan noget sidste år. Var de kun 7? Ja. Øj, det var tæt på det der. Jeg tænker bare, hvis han bare grebet den, ikke, så skulle han jo bare løbe videre. Ja. Fordi du skal jo først røre ind, skal man ikke? Jo. Jeg ved ikke, om de spiller med det her, men det er i hvert fald. Eller, okay, nej, de spiller med forskellige regler, tror jeg. Ja, selvfølgelig. One second. Hvad? 1 sekund. Jamen, ja, det kan godt være. Der er 1 sekund tilbage på klokken. Hvordan er det? Dommeren lige har sagt 1 sekund. Eller 1 eller 9 sekunder. Ja, du kan lige se den. Så er der en til, der blev skadet der. Han er bare blevet nok. Det fucker op. Så frække... Vi filmer slutningen, skal du? Skal du filme slutningen? Du skal. Jeg skal tisse. Ej, Novo. Har du ikke lyst til at filme slutningen? Bare lige være en del af det. Hey, hvor har du ikke lyst til at give en trøje? Jo. Jeg skal hjem nu. Du fucker det. Hvorfor skal jeg? Fordi at du er den mindste af os alle sammen, så det er bare fair. Nej, bare til 13. Hvad skal jeg gøre? Ryk dig, Brøndby. Ja, du er 13, ikke? Derfor. Ryk dig, Brøndby. Du står i vejen. Nå, sådan. Prøv nu. Jeg er optager jeg. Jeg kan se din arm. Så står i vejen, Brøndby. Ja, nu prøver vi. Ja, fuck jeg, ikke? Nå, Nielsen, eller Brøndby, går du ned og tager imod de der blue bags? Ja. Du er i vejen igen, altså. Hej du. Kom du imod? Imar. Hallo. Hvad nu? Kan du ikke give mig en anden dåse? Hvor er den? Og jeg skal også have min stol med. Nej. Du giver mig min stol også. Jeg fimler. Er jeg færdig nu? Kan jeg godt stoppe videoen nu? Ja.